velkommen til Airsoft.dk. I dag vil jeg gerne vise de ting, jeg har til softgun, til hardball. Her har jeg min vest. Bare en, jeg har en standard en, jeg har haft i lang tid, som jeg også har brugt. Så sådan her ud. Så er jeg vendt inden for de lommer herinde, med lynlås inde i den, i hver side. Sådan så det er, at man kan have ekstra ting, for eksempel en kikkert eller noget andet herinde, som man også skal have. Og det er vesten, jeg har, som jeg bruger, når jeg er ude at spille. Og ja, jeg kan ikke huske, hvor meget den koster, den her, i hvert fald. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg har fået den, i hvert fald lang tid. Så sådan. Her har jeg så min hjelm. Den har kostet sådan omkring, hvad var det nu? 400 kroner. Den er købt over Gunzone. Og der er også noget, som man kan sætte lygte og nattesyn og sådan noget, og andre ting og alt muligt andet. Det er så min hjelm, jeg bruger, når jeg er ude at spille en gang imellem. Hvis jeg bruger andre ting, for eksempel. Det er jo i hjelmen. Her er jeg så en anden slags vest her. Jeg bruger den ikke sådan, men jeg bruger den en gang imellem. Jeg kan ikke passe den endnu, men den er lidt for stor. Så den har sådan en lynlås her. Jeg har min vest også. Den sidder bare hernede. Så sidder den lynlås her. Her, der sidder den bare her. Den kan jeg heller ikke huske, hvad den koster. Så er min bøllehat her. Den havde jeg fået af en ven. Og den har jeg fået lidt, for eksempel lidt ting på. Jeg har fået sådan en lille dims her, sådan en lille fri eller noget, en mærke i hvert fald. Den der kostede 200 kroner, og den fik jeg videre af min ven. Den der kostede 200, min bøllehat her. Så har man for eksempel ting sådan her, camouflage, grene og sådan noget til bøllehatten. Og det var den. Jeg har ikke rigtig vist jer mit fast med, eller mit speedloader i dag endnu. Så kommer der 2-3 kugler ud, 4-5 kugler, og på for eksempel på min magasin på min M15, så den her også hører til. Jeg kan også hører til min pistol. Så når jeg skal load den, så kan jeg, så kommer der 4-5 kugler ud, og så den femte kugle, eller den sidste kugle, der kommer med ud, den ryger så ikke med. Medmindre den bliver ved med at rykke. Så her putter man, så når man er færdig med den, så plejer jeg altid at gøre sådan her. Så bliver det til rust, så gør jeg sådan her, så når propper kugler stadig op, de kan ikke ryge ud. Så trykker man sådan en her knap til siden her. Sådan der. Den der knap der. Det var den speedloader. Nu har jeg med til mit gevær. Så har jeg mine briller her. Og de er okay gode softgun-briller. Eller hvad man nu vil kalde det. Softgun kalder jeg det. Hardball, hvad man nu vil kalde det. De er ret fede. De er lidt mere specielle end andre, fordi der så skruer her. Det er lidt anderledes, i hvert fald. De er omkring kostet, hvad er det nu? 1000 kroner. Og ja, det er den jeg bruger, når jeg er ude at spille også. Og så viser jeg også lige det gevær jeg spiller med. Der bruger jeg min M15A4. Så der er stadig sådan her, nu kan jeg vise jer, hvordan den her den er. Skruer man den her af. Så sigtet her, man kan holde på. Sådan den her. Nu begynder den her blive løs. Så kan man se, at den her, den kan man sige, når man skruer den her af. Så er den løs. Så kan man for eksempel se Red Dog Sight på, hvad man har lyst til nu. Og hernede, der kan jeg sætte en rail på her.
Så kan man skrue granatkaster på og sådan noget. Så langt er jeg heller ikke noget endnu. Jeg er med bare op til alt muligt. Granatkaster og sådan noget, alt det der. Så det der er, det er lidt dårligt, når man ikke har noget på i den der. Det er svært at sigte, for man kan ikke helt vide, om man rammer eller ej. Fordi når man ikke har den, så som jeg har det, så synes jeg, at det er sværere for mig at ramme et mål, når jeg skal skyde. Og det var det for den her gang. Og jeg glemte lige at sige, hvad mit gevær den koster. Den har kostet 1.000, og den er elektrisk. Den har været på prisen 1.250 kroner. Og det var det for den her gang. Hej.